God dag alle sammen, og velkommen til den her ret så korte episode af Off-season. Vi er nået til den fjerde uge af min første meso i den her massing phase. Der var rigtig mange flotte ord der. Jeg havde ikke mulighed for at filme særlig meget den her uge, desværre. Det har egentlig været en fin træningsuge, så det er lidt ærgerligt, at jeg ikke rigtig har fået filmet mere. Men sådan er det. Så tænkte jeg bare, at vi hopper direkte ind i det. Incline Barbell Press har egentlig været en super god stabel. Jeg har valgt at skifte mit setup op. Tidligere har jeg lavet den i en bænk på 15 grader i et squat rack, hvorimod nu har jeg bare valgt at bruge den her stationary incline bænk, som har nok noget, der minder om 30-agtigt grader incline. Jeg har også valgt at pause den, hvilket føles sindssygt lækkert. Det har jeg gjort på rigtig, rigtig mange af mine brystøvelser. Mest af alt for at tage stretch reflex ud af den, og det synes jeg har virket som, at jeg har fået bedre kontakt og været bedre til ikke bare at reelt at bruge min brystmuskel i stedet for bare min skulder og min triceps, som jeg har været lidt for god til før i tiden, fordi mit bryst er et repoint, så det ikke skide godt. Så også en øvelse, jeg ikke rigtig har fået filmet endnu før, og jeg vil mest af alt, for at være helt ærlig, så filmer jeg den her, fordi nu har jeg endelig fundet et setup, der virker sådan helt latterligt godt. Hvis der er ikke nogen, der har prøvet den her variation af single arm plate loaded horizontal row, kæft en fed øvelse, navner, så prøv at stille jer sådan her i stedet for. Benet på siden, I trækker, skal være fremad, hvor den side, I ikke trækker, skal være tilbage. Og så læner jeg tilbage samtidig med i, det er lidt svært at se her, man laver en, man kan sige, skyder hoften ind under jer selv, så I forkorter jeres lats så meget som muligt. Også pas på med, at skulderen falder for meget frem. Ikke fordi man ikke skal prøve at få et stræk i over rygmusklen, men at bare få det og holde det squeeze, der er. Bare forkorte sin lat så meget som muligt. Og den reaktion, I ser her, er 100% real, fordi det var det første sæt, hvor jeg reelt kunne mærke min lats, og det var fandme fedt, fordi det havde jeg ikke kunne. Det er ikke fordi jeg ikke har kunnet, men det har bare været sådan meget skiftende fra uge til uge, så i den ene uge, der kunne jeg rigtig, rigtig meget, den anden kunne jeg ikke mærke det så meget, og det var bare sådan lidt irritationsmoment, når jeg ikke rigtig kunne finde den teknik, jeg reelt gerne ville bruge, og en teknik, hvor jeg reelt kunne mærke det i min lats, som er den muskelgruppe, jeg gerne vil arbejde i den øvelse. Så det er super fedt, så nu fik jeg lidt filmet den for at kunne kigge tilbage på den og se, hey, det er sådan, jeg laver den. Det er sådan, jeg får det bedste squeeze. Cool. Videre til dagens træning. Det resterende volumen fra min torsdags underkropstræning. I denne fase har jeg kun haft to underkropsdage, hvor mod før i tiden har jeg haft tre. Og det skiftede vi tilbage, da jeg droppede preppen. Fordi min fatigue var så høj, at jeg ikke kunne restituere for tre bænketræninger. Også fordi jeg fik en ekstra pause dag. Det har jeg så fundet af nu, det er, fordi min vægt i det øvelse, jeg laver på min anden bænketræning, også fordi jeg har været dum nok til at gå lidt for tæt på failure, hvilket jeg har gjort rigtig meget i den her fase, så kan jeg, altså jeg har det er stort set umuligt for mig at komme igennem den træning om torsdagen, fordi den er så lang, der er så mange store øvelser, og jeg har bare svært ved at fokusere, og jeg tror det er to ud af fire uger indtil videre har jeg ikke kunne fuldføre, når jeg har været nødt til at rykke noget volumen, som i dag for eksempel. Det skal lige sige, at torsdag gjorde jeg det med vilje. Man kan se ud fra den data, jeg har samlet lidt fra de sidste tre uger, eller de forrige tre uger, og tænkte, at det var en bedre idé, og det tror jeg også helt klart, det har været. Træningen i dag var rigtig fin, performance var, rigtig fin. Også fordi jeg godt vidste, at der kun var to øvelser plus læg, så jeg havde kun rumænsk dødløft, single leg, leg press og læg. Hvormod så på min torsdagstræning, der har jeg seated leg curl, hack squat, hip thrust og leg. Så det er sådan en god opdeling, så i stedet for at jeg både skulle lave torsdagstræning efterfulgt af rumænsk dødløft, plus single leg, leg press, som er en fucking lang og hård træning, så vælger jeg nu i hvert fald i denne uge og i næste uge, som vil være sidste uge af mesoen, at rykke det over til lørdagen, så jeg i grunden har tre bentræninger. Hvor de sidste to så er forholdsvis korte, i forhold til hvordan de har været i forrige mesoer. Så det er sådan lidt what's going on. Jeg ligger stadig på 3000 kalorier, 195 protein, 375 kulhydrater og 80 fedt. Jeg ender ofte på 400 carb og 70 gram fedt, men det er bare den måde jeg spiser på. Sådan, jeg bajer sådan lidt smule mod carbs, sådan helt naturligt. Men jeg har snakket med Morten om, at her
på mandag, hvilket er i overmorgen, den 24. Regner vi nok med at sætte mig en lille smule op i kalorier. Jeg ved ikke hvor meget, men det er i hvert fald det lyder som vi skal. Så skal vi i gang med et overskud og bygge en masse lækker muscle mass, hvilket jeg sætter frem til i lang tid. Så vi har faktisk ikke mere tid nu. Så vil jeg gerne sige mange tak fordi I gad med. Jeg håber I ses næste uge. Hej. Kæmper mig igennem, men jeg ved det ikke er nemt. Jeg